Jo, hvad så allesammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg skal i dag til MPF. Det er teknisk set ikke i dag, men det er lige nu torsdag, og jeg skal afsted i morgen. Men det er fordi, at jeg bliver hentet ud på min skole i morgen, og så kører vi direkte her hjem, smider vi tingene ud i bilen, og så kører vi afsted til NPF. Så da vi har lidt travlt i morgen, det er derfor, jeg lige introducerer videoen nu. Jeg skal til NPF, som er i Fredericia. Magnetron har taget mig med. Hvis I ikke kender Magnetron, så er det en hjemmeside, der faktisk... Du kan samle computer derinde, og så kan du se, om den passer. Det er lidt, det er lidt svært at forklare, men så igen, så er det heller ikke så svært igen. Du kan bygge en PC derinde, og så... Uanset hvad du putter i den, så kan du ikke gøre sådan, at den ikke vil virke, når du får den. Og så kan du så få dem til at bygge dem, eller du kan selv bestille varerne. Det er ikke en sponsoreret video eller noget som helst, men de har simpelthen taget mig med til eventet, fordi de godt vil have mig til at sidde og spille ved deres event. De giver mig computer og sådan noget. Så det er egentlig bare for at være flink. De har ikke betalt mig noget for at sige det her, men jeg synes, de skal gå ind og tjekke gemmesiden ud, fordi de er nogle pisse nice gutter. Og de kommer frivilligt til eventet og hjælper folk med deres computer, hvis de nu har nogle problemer med den. Så det er super nice, så kan man godt kalde det en reklame eller et eller andet. Det er egentlig ikke så meget reklame, men de er nogle flinke gutter, som jeg også kender. Så i hvert fald, det glæder jeg mig til. Jeg skal få pakket nu her. Og så kører vi afsted til NPF i morgen, så det kan godt være, der kommer lidt for bilen af og sådan noget, ikke også? Nu må vi se. Nå, det kan da være, at jeg skulle til at, sådan at trykke start optagelse, når jeg begynder i stedet for at stå og forklare en hel masse til kamera, der ikke optager. Så, men ja, vi er på vej lige nu. Vi er i bilen. Klokken er omkring, den er snart 18, og vi skulle faktisk være ved en butik i Aarhus klokken 18. Og vi er kun lige kørt forbi Randers. Jeg tror faktisk, vi er ikke engang nået forbi Randers endnu. Så det er lidt noget lort, det når vi ikke helt. Men jeg får købt nyt headset. Fordi at min hund har spist mit gamle, så det kom jeg hjem til. Jeg skulle til NPF, så Coolshop, de lukkede først kl. 17. Så vi skyndte os lige forbi der, og så hente et headset. Så der var lidt problemer med serverne der, men ikke igennem. Så Coolshop, de kunne lige levere med meget kort varsel. Så ja, til klokken den er lige nu ved at være 18, så vi kommer lidt for sent til NPF. Men jeg havde fri først 15.15, fordi vi havde noget afslutning derude, og det blev rigtig sent, så det var lidt røv. Men ellers så tror jeg, det går fint. Jeg glæder mig i hvert fald til at komme afsted. Eller til det. Jeg er allerede afsted, men jeg glæder mig til at komme derhen til NPF. Yo, vloggen. Jeg er ankommet til NPF. Der er gamerskærm. Den er sgu da min lille, den der. Den er sød. Kan den sige med jav og sådan spændende og sådan noget? Ja. Det bliver ikke vildere. Det bliver ikke vildere. Sådan en lille kat her. Den skal jeg sidde og... Så meget grafikkort kan du have i en lille computer. Man kan næsten ikke se, når der er næsten ikke noget lys herinde. Jeg finder, det lyver, ja. Så for satan. Det er vanvittigt nok, ikke? Det er rimelig sygt. Prøv at se her. Jeg er fan. Nej. Guys, der er ikke noget fucking net til lade. Så vi skal altså sidde med 4G modem og bare have mega god internet. Og jeg er lige i gang med at sætte noget op her. Og det er bare dejligt. Så klokken er 22, og der er bare ikke noget net. Så det er ikke så meget at gøre ved. Så det er lidt røv, men der er gratis skibler, der er gratis skibler, guys! What a crazy day, man! Den jeg lurer, den er ho. Fuck dig, Jax! Den jeg lurer, den er ho. Det er Jonas Pæske! Det er god pæske, der er ho. Hej, det er mig, Tuzan Makala, så skal du subscribe til min YouTube-kanal! Bare så clickbait! Ah, touch me! Molly? Ja. Hvad er der? Du skiller! Så dør den bare. Bare helt. Det er stadig ingen internet. Folk lige står bare dernede og venter på en tænder. Det er pinligt. Lægen har officielt været i gang i 8 timer nu. Jo. Den er jo midnat, jo. 8 timer, der er ikke været noget stabilt net endnu. Nej, vi kunne lige åbne Google en gang imellem. Ja, vi kunne åbne Google en gang imellem, det er det. Men ellers så står vi bare sådan her og loader og kan ikke gøre noget. Så folk står på siden af deres computer og venter. Altså, og folk, der er også nogen, der overvejer at tage hjem, og Ekstrabladet, de har også skrevet om, at der er sådan en kæmpe spilfestival, der, hvor folk de er ved at tage hjem. Det er godt nok. Sovesalen har været fyldt op dernede i 2 timer nu. Folk lige bare gået i seng. Ja, det er klart, at vi satte på, at det virker i morgen tidlig, jo. Det er så vanvittigt. Det er så vanvittigt. Det er godt nok dumt, at de ikke har en backup connection til så stort et lane. Jamen, det er jo nice. Eller noget, men altså, ja. Første gang, vi ser en PS, og så er der ikke det. Ja, det er godt nok en... Ja, altså, det er jo endnu værre for dem, der sådan, det er deres første lane eller sådan noget.
de får det bare fuldstændig det. Elendig oplevelse. Elendig oplevelse. Altså de regner jo med at det bliver et fedt og hyggeligt lag, men altså det blev det der ikke mulighed for. Det værste er at vi havde meget mere travlt sidste år på det her tidspunkt med at reparere computer, ikke? Der er jo ikke noget til, hvis vi ikke nogen der bruger deres computer. Hvis I stiller det lort her for en. Det kan godt være de kommer i morgen, og de begynder at begynde at sidde og spille, så kommer alle fejlene, ikke? Ja, men lige nu kan vi ikke sidde og lave en skide. Okay, Mathias har der lige hentet os, eller hentet mig, der i Nordjylland. Så jeg sætter indstillet kameraet ordentligt her. Sådan der, ja. Mathias her, han har lige somehow fikset vores net, tror jeg. Fordi, som I kan se her, jeg ved ikke om I har styr på sådan her. I hvert fald så satte han noget fis ind, skrev nogle tal ind, og så lige pludselig så har vi net, tror jeg. Fordi den her hjemmeside her, det tror jeg nok godt, I kan se det her. Det viser 73, og før så kunne den klart nok komme op på 20, altså så var du i hvert fald heldig. Der er ikke, jo nettet det fungerer stabilt nok nu, men jeg er simpelthen så smadret, jeg har ikke fået en skide søvn i nat, eller bare det generelt i ugen, så jeg tager mig lige en lur, og stopper mig en tidlig lige for noget tøj på, og så kører det altså lørdag, hvis det ikke kører lørdag. Så er det noget mos. Hvad så, mand? Jeg lige stået op og sådan noget, og lige været i bad, og der er stadig sådan nogenlunde, måske lidt net. Vi skal lige ind og speedtest en gang, så kan vi se, om der er noget. Højår. Hvad så vlog Hansen? Vi sidder lige og streamer med nogle gutter her, fordi jeg lige har sagt, at man lige kunne vinde. Eller vinde. Man kunne komme over og prøve at spille, hvis der var blevet rollet på stream, så det er nice. Og jeg har cirka fået alt det shit, der står der, så det er sådan, det er rimelig meget. Så har jeg også lige fået en pose chips, sådan hele svineriet. Og vi har til opgave lige nu at få min stream der på somehow, og jeg har en idé til det, men det kræver lidt, at jeg slukker streamen først, og det er lidt røv. Så det prøver jeg til næste gang, jeg skal streame her til lane af, så. En lille update herfra. Nej, det er ikke så. Hvad så? Så går man bare lige forbi, og så står juletippet og laver damer. Det er ikke så meget at gøre. Det er bare sådan standard YOLO, og så har vi en masse kult her. Det kan vi ikke lide. Monster, det er meget bedre. Og du har en stor næse. Min næse, den lille fjælles. Look at this dude. Look at the double with that. Look at the double with that. Oh, no, no, no. Look at this dude. Ah, look at this dude. Oh my god. Hvad er guys? Er vi enige om, hvad er bedst, monster eller kult? Monster. Hvad sker der lige for monster? Skal vi ikke også lige komme her? Jamen er vi ikke enige? Altså det der... Du får kult på alt. Kult, det er lort, er vi enige? Ja. Jo, det er kult, ja. Det er monster er bedst. Kult, er jamen præcis, altså. Hvad fanden, altså? Kult, det er mos. Monster for life, mand. Kult, det er mos. Monster, jamen er vi enige? Monner, det er meget bedre. Altså, monner, altså, altså, bedre. Altså, hvad fanden laver kult egentlig her? Altså, det gør ikke nogen mening. Det gør ikke nogen mening. Flot hår. Tak. Goddag. Og så er du ved i Bitcoin. Hej. Det bliver mørkt i salen, når det her kamera det er så godt, når det er mørkt. Men jeg smadrer. Der er godt nok ikke, jeg synes godt nok ikke, det var så tryg på, som jeg forventede af det lagen. 5.000 mennesker, men det kan nok også være fordi, at et, måske med den plads, jeg har haft, ikke at det ikke har været hyggeligt, men med, måske sådan mere det der med at sætte sammen med de andre streamers og sådan noget, og YouTubers, det måske gjort en anden forskel, i forhold til hvis jeg, nu har sat der i forhold til Magnetron. Men så men ellers har det sgu været udmærket lagen. Nu er de i gang med at farve det hårdt, og jeg skal ikke være derude, jeg er fandme træt, men jeg har kun sovet 7-8 timer i nat. Jeg har faktisk sovet fint altid nat, men jeg er stadig fucking smadret. Og jeg siger hjem. God nat, sur, lur, ikke? Ja. God nat herfra. Så jeg tror, jeg smutter i seng nu her. Ja, rimelig kogende stemning. Klokken er 12:30, og jeg tror sådan set, jeg tror alene, det er lidt færdigt. Jeg tror bare, folk skal pakke sammen i morgen og sådan noget. Det skal jeg også selv. Så jeg kunne bare godt bruge en fucking lur lige nu. Jeg er så træt. I fatter det ikke. Vi har ferie nu her, ikke også? Så jeg skal bare sove mandag. Hele vejen igennem. Jeg fucker min døgnrytme heller. Fuck. Jeg ved godt, den her vlog, den har været lidt koget, mærkelig, sådan lidt. Den er været lidt mere nede på jorden end de andre vlogs, tænker jeg sådan normalt. Sådan, der er i hvert fald lidt lavere tempo på, synes jeg. Jeg er stoppet nu, og jeg tænker lige, at lige skal få strømmer på. Og så tror jeg bare, vi skal til at pakke sammen. Jeg vil sige, jeg havde lidt større forventninger til NPF. Men jeg tænker, vi tager den, når vi kommer hjem. Gør vi ikke det? Hej.
Okay, der er ikke så meget lys inde på min værelse, det ved jeg godt. Men jeg er kommet hjem fra NPF. Det er, ja, jeg, klokken er 19 nu cirka. Det er ikke så relevant. Det er mere, jeg vil lige slutte den her video af med at forklare hurtigt om lanet. Fordi det har sgu været lidt, jeg ved ikke om man kan sige kontroversielt, men der var lidt blandet meninger om det. Fordi nu røg nettet i 10 timer til eventet, blev det til eller andet. 11-12 timer. Det var i hvert fald nede i rigtig lang tid. Det var først lørdag morgen, vi kunne begynde at spille. Og jeg synes, altså, det ødelagde en hel del ved eventet, fordi når man kommer der fredag, og man gerne vil hygge sig, og man har været i skole hele dagen, og man gerne vil spille noget computer om aftenen, så havde man ikke rigtig mulighed for det. Og så jo, man er nødt til at gå rundt og socialisere sig. Men det ødelagde bare hele stemningen, fordi så stod du der lørdag morgen. Normalt så sidder folk i stedet lørdag morgen, de sidder og spiller hele natten. Der var ikke nogen, der sad og spillede hele natten, fordi alle folk var gået i seng og sådan noget. Og så stemningen bare lørdag, det var meget mærkeligt. Det var sådan lidt, der var ikke noget råberi i salen næsten. Der var meget stille i forhold til de andre år og sådan noget. Og jeg synes bare ikke, altså jeg synes ikke, det var så fedt igen. Samt at der var de streamers, de havde med, blandt andet, hvis vi kan komme ind på det. Det er helt fint, at de har inviteret nogle mindre streamers, som jeg for eksempel ikke fået nogen invite. Det ved jeg så ikke hvorfor. Men de havde jo måske ikke gjort det attraktivt nok til at kunne få nogle andre streamers med derind. For eksempel Fjalle, Markus og sådan noget, de er ikke derinde, og de er nogle af de største i Danmark. Kreimer er det heller ikke fået med. Jeg tror så, det er på grund af noget. Det skal ikke kunne komme ind på. Kreimer og Fjalle og Markus var i hvert fald ikke med som streamer, fordi kravene de var simpelthen for høje, eller så var det fordi, at ja, det var lidt for mig. Jeg ved ikke lige helt, hvad alle deres begrundelser var, men jeg tror blandt andet, det godt kan være, for kravene de var for høje, fordi jeg har selv hørt dem, og de forlangte en hel masse i forhold til, de betalte ikke engang transport, og det er altså det mindste, man kan gøre, når man kommer som YouTuber og streamer, man godt kan få betalt transporten, synes jeg i hvert fald. Så ja, dog, så vil jeg sige, Magnetron, som du tog mig med, de handlede mig pisse godt. Hvis I ikke allerede har gjort det, så tjek linket ned under i beskrivelsen til Magnetron. De har en hjemmeside, hvor man kan bygge computer, og jeg er ikke blevet betalt for at sige det her, men de er nogle pisse flinke gutter. Jeg kørte med ham Mathias, der arbejder for dem hele vejen hjem, og han er fandme en nice guy der, og vi sad og bare nørdede for hårdt i den bil der. Det var så fedt, det var så fedt. Så ja, jeg vil gerne sige tusind tak til Magnetron for at tage mig med til NPF. Det var lidt anderledes lan, men det, jeg tror, at selvom der var alt det der skidt der, så var det sgu federe at sidde der, synes jeg selv. Især når folk de kom hen. Der var sådan en hegn lige ved siden af, hvor folk de kom hen og sagde hej. Det synes jeg også var pisse fedt. Så det var lidt mere åbent, kan man kalde det, på samme tid. Dog, så skal jeg til lan på næste fredag. GG Festival, og hvis I ikke ved, hvad det er, så er det i Randers. Det er lan også. Det er lan i Randers. Der kommer blandt andet Alexander Husum, Gex, Brian mener jeg også, Benny One, Alexander Bo, Alexander Signora, hele Gonzo-familien tror jeg næsten. Så der kommer rigtig mange mennesker, YouTubers, så det bliver nice, og det bliver ikke Randers Arena, mener jeg. Der er link til den nedenunder i beskrivelsen, hvis der er, så kan I bare gå ind og tjekke det ud, hvis I godt vil have en billet. Jeg mener, at en sølvbillet koster 660 kroner. Det er lidt dyrt, men hvis man gerne vil se nogle af de YouTubers der, så er det en god mulighed for det, hvis man bor på Jylland selvfølgelig. Så i hvert fald, jeg vil sige tak fordi I så med den video, og jeg håber, I nød den, selvom det var lidt forvirrende, selvom der var lidt problemer med landet. Der var en lidt mærkelig stemning, men jeg synes nu alligevel, det var fint nok at være sted. Jeg ved ikke, om man kan mærke det på vloggen her, men det håber jeg. Jeg tænkte bare lige, jeg vil lige forklare lidt her om landet, hvad jeg synes. Jeg tror ikke, at det bliver udsolgt til næste år, fordi godt nok så gik nettet, og det var måske ikke deres problem, mener de. Men så burde de ligesom have en internetprovider, som der havde lidt mere sikkert netværk, frem for det der nedbrud, de nu havde. Fordi de gider ikke at refundere pengene. Jeg tror lidt, at NPF de får nogle problemer næste år. Jeg har det i hvert fald sådan lidt, hvis det der er ikke nogen, der er rigtig. Jeg ved det ikke. De er ikke kommet med nogen ordentlig forklaring endnu. Fordi det blev med at... Du får 5 forklaringer, hvis du spørger 3 mennesker. Så ja. I hvert fald, tak fordi du så med den video. Jeg håber, du nød den. Hvis du gjorde, smid et like. Og så må du meget gerne subscribe, hvis du godt vil se mere fra mig af. Jeg laver en vlog fra GG Festival af. Så den skal jeg også glæde til. Hvis den ikke kommer ud, så bliver jeg ked af det. I hvert fald, hvis I ses, drenge og piger. I må have det pisse fedt. Lige på linsen der, ikke også? Hej.